All aboard the hype train. Så er Smash Brothers igen ved at blive udkommet. Og ja, i dag er den 19. december. Og vi har afsluttet vores rapport. Mega fedt. Og nu er det slut. Done. Projekt done. Det hele er done. Ny afleveren i morgen. Done. Færdig. Slut. Farvel. Men i hvert fald, nu kommer eksamenstiden. Og nogen vil måske kalde det for en ferie. Det ved jeg ikke, men i hvert fald næste eksamen, den starter den 5. januar, så lang vi ferie har jeg aldrig haft, og lige nu så skal vi øve os til alle de forskellige eksamener, der er, og jeg skal øve mig til AD også, altså algoritme- og datastruktur, så det kommer til at blive en hård måned for mig i næste måned, så, men ja, men også, kan vi prøve at komme med en opsummering af, hvad der er sket her i den her semester? Jo. Det vi var i gang med, det var at prøve at lave en mobilapplikation, som kunne lave en position tracking for en mobil, som holdt personen i en bestemt måde, ved hjælp af dead reckoning teknikkerne, og der prøvede vi så selv at lave en dead reckoning metode eller teknik, hvad man skal kalde det, hvor vi prøvede på at bruge lidt sandsynlighed i vores eller MI i vores program applikation, så vi kunne få personen til at ligesom at gå med mobilen, hvor at i spillet så var det at der var en paddle som kørte sådan nogenlunde i realtid med paddlen, ikke 100% realtid, det var det ikke, der var lidt sådan lag på, men stadigvæk det var sådan nogenlunde, det fulgte nogenlunde med hvad personen han gik med, så det lykkedes sådan rimelig fint, og det er jo mega fedt. Så ja, der er ikke så meget andet. Det lykkedes sådan set fint nok, og vi kom op på faktisk 65 sider. Så det var faktisk rimelig imponerende, at vi kunne skrive så præcis, forhåbentlig, omkring vores projekt. Så forhåbentlig så er det, at vi skal have endnu en møde, sådan lige den allersidste møde med vores vejleder, og så siger vi go for det, og så er vi klar til eksamen. Så, og det er jo igen en gruppebaseret eksamen, så nu ser vi, hvordan det kommer til at foregå. Men inden da, så er der jo 5 eksamener, eller 4 for nogle andre, de skal op i inden da, og her er det så, nu hedder CC, Computability and Complexity. Nogle skal op i MI, mens andre skal op i realtidssystemer. Og så er der, hvad nu det hedder, så er der, hvad nu det hedder, ikke engang huske, hvad det hedder. Men i hvert fald, vi skal op til nogle eksamener, så ja, men det er sådan set det, vi er i gang med nu. Og nu har vi jo ferie, så, og jeg skal først op den 5. januar, så nu ser vi, hvad der kommer til at ske. Sådan, Og forhåbentlig så er det, vi kan bestå alle eksamenerne. Og hvis vi gør det, så kan vi komme til bacheloruddannelsen. For helvede, hvis vi kan gøre det. Yes, sir. Det var mega nice. Mega nice. Så, ja. Ellers så, status omkring den mobil der. Vi regnede med at bruge en andens mobil. Forhåbentlig, som vi kan få repareret os. Og så tage den med til eksamen. Fordi i virkeligheden, så har vi jo ikke så meget brug for den. Det eneste, vi har brug for den, det er til eksamen. Og så lige inden da, så vi kan lave en backup plan, hvis nu at det ikke skulle fungere. Sådan. Altså Murphys lov, den gælder, uanset hvad. Hvis det kommer til at ske, så kommer det der til at ske. Og hvis der er en sandsynlighed for, at det kommer til at ske, så sker det. Så ja, nu forhåber vi i hvert fald, at Murphys lov ikke kommer til at ske. Men i hvert fald, man siger jo, at det kommer til at ske, uanset hvad. Så ja, sådan er det. Og nu ser vi, hvordan det hænder ind. Ender hen af. Men i hvert fald, så i morgen, så skal vi jo se Hobbiten. Og det bliver mega nice, mega cool, mega chill. Så forhåbentlig, så ja, får vi det mega hyggeligt den dag. Så mere er der ikke i det. Så jeg håber, I har haft det mega fedt, og jeg håber, at I kunne nyde mine videoer. Så vi ses den næste gang. Peace!